Velkommen til den her video om en lille smart rør eller stav med mineraler indeni fra Biosea, det gode koreanske firma. Inden du tager det i brug, putter du staven i et stort glas vand med ca. 20% hvid eddike i maks et halvt minut for at aktivere mineralerne. Når du skal bruge den, så putter du staven i et stort fyldt glas vand og lader den være der ca. 5 minutter. Så rører du lidt rundt eller ryster, og så er vandet klar til brug. Vi målte, at mit postevand efter 5 minutter havde en pH-værdi på 8,4 og en ORP-værdi på minus 120 mV. Det er rimelig godt. Denne lille stav er vel den letteste måde overhovedet til at lave basisk antioxidant vand. Det tilrådes at starte langsomt med at drikke basisk vand, fordi kroppen skal vende sig til det. I vores mave har vi jo meget stærk mavesyre. Det anbefales at drikke basisk vand på tom mave mindst en halv time før et måltid eller 2-3 timer efter et måltid. Det vigtigste er, at du mærker efter, hvordan din krop reagerer og følger det. Men jeg vil foreslå, at i starten, der kan du blande det basiske vand med det vand, du normalt drikker. Og så stille og roligt forøge mængden af det basiske vand. Og ellers så vil jeg anbefale dig, at du læser en side, hvor jeg har samlet alt det bedste, jeg kunne finde på nettet, og også nogle sammenlignende test af de produkter, som jeg handler med. Hvis du går helt op i toppen i de blå menuer under viden, så vil du finde et punkt næsten øverst, der hedder basisk antioxidant vand.